Hej, hormonsygeplejersken her. I dag vil jeg gerne tale lidt om påbud og forbud og en masse gode råd. Fordi det er noget af det, kvinder får rigtig meget af i overgangsalderen. De får at vide, hvad de skal, må, burde, kunne osv. gøre for at få det bedre. Og der er også rigtig mange af dem, der bruger rigtig meget tid og rigtig mange penge på diverse tiltag, som træner på en bestemt måde, som lever på en bestemt måde, spiser på en bestemt måde, men alligevel ikke når i mål. Og de har brugt ufattelig meget tid og rigtig mange penge, uden at komme derhen, hvor de egentlig gerne ville. Og det har krævet ufattelig meget af dem, fordi mange af dem sover ikke, de har det rigtig dårligt generelt. Og det har været en kraftanstrengelse i sig selv at skulle til at stå og lave mad i timevis, og så alligevel ikke nå derhen, hvor man gerne ville. Jeg anbefaler, at man starter et andet sted. Få testet dine hormoner. Find ud af, hvad du virkelig mangler, og så giv kroppen det i form af bioidentiske hormoner. Fordi giver du kroppen, hvad den mangler, så forsvinder symptomerne. Det betyder jo ikke, at vi ikke skal leve sundt, at vi ikke skal træne, at vi ikke skal spise. Men det kan være ufattelig svært, når man er på hælene og ikke sover og har det virkelig dårligt, at skulle tage fat om alt på en gang. Så når du har styr på dine hormoner og begynder at sove, få det bedre, jamen så kan du begynde at kigge ind i de andre ting. Stille og roligt. Så væk med påbud, væk med forbud og alle de gode råd. Brug din sunde fornuft og lad være at lade dig overtale til at gøre noget, som du måske i bund og grund godt ved ikke er den rigtige vej for dig.